Jeg hedder Finn Rasmussen og er uddannet fysiker fra Niels Bohr Institut. Efter jeg blev pensioneret fysiklærer, har jeg arbejdet en årrække på en ny radikal teori om universet. De eksisterende teorier kan ikke forklare grundlæggende problemer ved universet. Derfor har mange fysikere arbejdet på at finde en radikal ny teori, som de kalder teorien om alting. Ifølge Carr-teorien har universet eksisteret altid og er ubegrænset. Carr består udelukkende af strømme af energi. Det tomme rum findes ikke, for her er umådelige mængder af neutrinoer, der strømmer med lyshastighed. De strømmer i rette linjer. Atomerne og elementarpartiklerne er også strømme af energi, men her er det roterende strømme. Carr-teorien er teorien om alting, men her i filmen skal vi kun se på 4 fænomener, som de traditionelle teorier ikke har kunnet forklare, men som Carr-teorien kan forklare ved almindelige fysiske love. Det er tyngdekraften, neutronerne, udvidelsen og lyset. Det første fænomen er tyngdekraften. Vi ved, at et æble bliver trukket ned mod jorden af en tyngdekraft. Ifølge Newtons tyngdelov kommer tyngdekraften fra jordens centrum, og den virker på lang afstand. Newton forklarede ikke, hvordan kraften kunne virke på så lang afstand. Nogle anerkendte fysikere gætter på, at mystiske, ukendte gravitoner må bevæge sig mellem jorden og æblet. Carr-teorien forklarer derimod, at tyngdekraften skyldes neutrinoerne i rummet, også kaldet de kosmiske neutrinoer. Både de etablerede fysikteorier og Carr-teorien regner med eksistensen af et enormt antal kosmiske neutrinoer. Neutrinoerne kommer fra yderkanten af vort univers. Denne animation viser neutrinoer, der kommer i slow motion langt udefra i universet og trænger igennem æblet. I virkeligheden bevæger neutrinoerne sig med lysets hastighed, og milliarder af neutrinoer trænger igennem æblet hvert sekund. Strømmen af neutrinoer påvirker æblet med et nedadrettet tryk. Der kommer lige så mange neutrinoer fra universet nedefra, men de mister noget af deres energi ved at passere igennem jorden først. Derfor påvirker de æblet med et mindre opadrettet tryk. Jorden skygger for neutrinostrømmen, og derfor er der en samlet kraft nedad på æblet, som vi kan beregne matematisk. Dette er tyngdekraften ifølge Carr-teorien. Animationen her viser neutrinoernes påvirkning af partiklerne i æblet ifølge Carr-teorien. Her ses en neutrino, der rammer en nukleon i slow motion. I virkeligheden foregår det med lysets hastighed. Vinklerne symboliserer en strøm af energi. Nukleonen består af roterende strømme, og neutrinoen bliver optaget som roterende strøm. Når neutrinoen forlader nukleonen, efterlades der meget lidt energi som kinetisk energi. Hvert sekund efterlader milliarder af neutrinoer bevægelsesenergi til æblet, og det betyder, at æblet falder nedad mod jorden. Påvirkningen af en nukleon fra en enkelt neutrino er så lille, at man ikke kan observere den i laboratorier. Den etablerede teori regner derfor med, at de kosmiske neutrinoer ikke påvirker nukleoner. Newton mente, at både tyngdekraften på månen og tyngdekraften på æblet skyldes jorden. Det er rigtigt, men den virkelige årsag til tyngdekraften er, at jordkloden skygger for den kosmiske neutrinostrøm.
Animationen viser i slow motion, hvordan neutrinoer kommer udefra og gennemborer månen. I virkeligheden kommer milliarder af neutrinoer konstant fra alle retninger, undtagen den retning, hvor jorden skygger. Derfor er der en samlet kraft på månen rettet mod jorden, som vi kan beregne. Denne kraft fastholder månen i sin bane omkring jorden, og vi kalder den tyngdekraften. Skyggeeffekten i Carr-teorien indgår ikke i Newtons tyngdelov, og som en konsekvens af dette, giver beregningen af tyngdekraften med Newtons lov i flere tilfælde forkerte resultater. Et eksempel er, at yderkanten af alle galakser har en stor rotationshastighed, som ikke kan forklares med Newtons lov. Det har undret astronomer i 100 år. For at forklare dette har man indført et mystisk, usynligt, mørkt stof, der påstås at have 6 gange galaksens masse. Ifølge Carr-teorien er der dog ingen grund til at opfinde et mørkt stof, da tyngdekraften er bestemt af skyggeeffekten. Stjerner i yderkanten af galakser oplever en stor skygge fra hele galaksen og får derved en stor kraft fra kosmiske neutrinoer rettet mod galaksens centrum. Denne tyngdekraft kan forklare rotationshastigheden. Det næste fænomen, vi vil forklare ved hjælp af Carr-teorien, er neutronernes dannelse. Alle atomer består af 3 slags elementarpartikler. Det er neutroner, protoner og elektroner. Ifølge de eksisterende teorier, og også ifølge Carr-teorien, blev alle neutronerne dannet i det oprindelige univers før udvidelsen. Først senere under udvidelsen blev mange neutroner omdannet til protoner plus elektroner. Kosmologien er læren om universet, og kosmologien må forklare, hvordan neutronerne blev dannet, og hvorfor neutronerne har den størrelse, som de faktisk har. I det oprindelige univers bestod det meste af neutrinoer, men energitætheden af neutrinoer var milliarder gange så stor som energitætheden af neutrinoer i vort nuværende univers. I det oprindelige univers, som altid har eksisteret, strømmede neutrale neutrinoer ensartet i alle retninger med lysets hastighed. Neutrinoerne var usynlige i retlinede strømme af energi uden spin, ligesom nutidens neutrinoer. Vi kender ikke deres form, men de er her tegnet som cylindre, der bevæger sig i aksens retning. De havde forskellige energitætheder. De gennemtrængte hinanden uden at påvirke hinanden, ligesom for eksempel mikrobølger til mobiltelefoner i vor tid. I det oprindelige univers var energitætheden overalt lige så stor som i en atomkerne. 2 neutrinoer, der tilfældigt stødte sammen, kunne smelte sammen. Derved dannedes en hvirvelstrøm, kaldet en pion. En pion bestod af et kugleformet, neutralt Carr-felt, der roterede med lyshastighed, og et lige så stort neutralt Carr-felt, der roterede i modsat retning. Lignende pioner er fundet i vor tids acceleratorforsøg. Pioner havde meget kort levetid, for de neutrale strømme kunne dele sig i positive og negative strømme. Derved dannedes 2 partoner. Den positive strøm i partonerne, markeret her med gult, roterede den ene vej, og den negative strøm, markeret med blåt, roterede den modsatte vej. De roterende elektriske strømme i partonerne virkede som en lille magnet. De 2 partoner havde modsat magnetretning og frastødte hinanden. Partoner er de første partikler, der blev dannet i universet. Partoner findes også i vor tids laboratorier. De er byggesten for alle partikler. Alle elementarpartikler var opbygget på denne måde af roterende strømme, der gennemtrængte hinanden.
Partikler består af roterende karstrømme, hvorimod neutrinoer består af retlinjede karstrømme. I det oprindelige karfelt skete det til tider, at to neutrale pioner stødte sammen. De to pioner kunne ikke smelte sammen til én pion, men den ene pion kunne lægge sig rundt om den anden og danne en dobbeltpion, i det der opstod en indbyrdes strøm af karfelt mellem de to pioner. De neutrale strømme i dobbeltpionen delte sig nu i positive og negative strømme. Derved dannedes neutroner til venstre og antineutroner. Neutroner bestod af to partoner med samme rotationsretning af den positive strøm, her markeret med gule streger, og modsat rotationsretning af den negative strøm, her markeret med blå streger. Antineutroner var opbygget på tilsvarende vis, men de positive og negative strømme bevægede sig i modsat retning, end de gjorde i neutronen. Der dannedes lige mange neutroner og antineutroner. Neutroner og antineutroner, der dannedes samtidig, havde modsat magnetretning og frastødte hinanden. Disse neutroner og antineutroner muliggjorde en ny udvikling af universet. Vi vil nu forklare udvidelsen af universet ved hjælp af karteorien. Ifølge Big Bang-teorien opstod hele universets energi pludselig i et punkt. Denne teori strider imod en grundlæggende lov i fysik, der siger, at hele universets energi er bevaret. Ifølge karteorien er universet ubegrænset og har eksisteret altid, og den samlede energi i universet er bevaret. For at forklare udvidelsen af universet har Big Bang-teorien indført en såkaldt mørk energi, men det er helt overflødigt ifølge karteorien. I karteorien opstår der et tidspunkt i det uendelige univers, et område med overskud af neutroner. I løbet af tiden så stiger temperaturen i dette område, og trykket stiger også. Og på et tidspunkt er trykket så stort, at der sker en kæmpe eksplosion af området. Jeg har beregnet, hvilken hastighed neutronerne får ved slutningen af eksplosionen. På den måde forklares udvidelsen af universet. I bogen om Kar beskrives en mekanisme i det oprindelige univers, hvor der langsomt opvoksede et område med flere neutroner end antineutroner, og omvendt udenfor. Dette område var starten på det indre univers. Områdets radius kan tilnærmelsesvis beregnes til 4 lysår. Tyngdekraften var utrolig stærk på grund af den store energitæthed i det oprindelige karfelt. Neutroner, der kolliderede, klæbede sammen med tyngdekraft og dannede sorte huller, som her vises som store sorte pletter. De antineutroner, der mødtes i området, kunne ligeledes klæbe sammen og dannede mindre sorte huller, vist her som små pletter. Overalt i universet blev der dannet partoner, neutroner og antineutroner. De samledes omkring de store sorte huller. Når neutroner og antineutroner stødte sammen, ved vi, at der dannedes et stort antal mindre ustabile partikler med stor kinetisk energi. Sådanne annihilationer skete i stort antal omkring de sorte huller, og der dannedes ildkugler med høj temperatur. Disse ildkugler voksede langsomt og blev større og større. Da ildkuglerne havde udfyldt hele det indre univers, skete der en kæmpe eksplosion af hele det indre univers.
Alle ildkuglerne fik en hastighed væk fra eksplosionens centrum. De små ildkugler, som udelukkende bestod af antineutroner, fik en større hastighed væk fra centrum og trængte gennem de store, som kom til at rotere. Til sidst forsvandt de små ildkugler helt ud i det ydre univers, og hermed forsvandt næsten alle antineutroner fra vores indre univers. De tilbageværende neutroner i ildkuglerne fortsatte med den hastighed, de havde opnået ved eksplosionen. Rumfanget af det indre univers voksede, og dermed faldt temperaturen og trykket. Energitætheden af karfeltet faldt, og dermed ophørte dannelsen af partikler. De store ildkugler blev senere til galakser med lysende stjerner og planeter, og en af dem blev til vores galakse, Mælkevejen. De ses i cirklen, som er vort indre univers. I det ydre univers er energitætheden af karfeltet lig med den oprindelige energitæthed. Her vokser de små ildkugler sig stadig større, og deres aktivitet registreres i dag som mikrobølgestråling og kosmiske neutrinoer fra hele himlen. Det sidste fænomen, vi vil forklare ved hjælp af karteorien, er lyset. For 100 år siden, på Einsteins tid, kendte man ikke til de kosmiske neutrinoer. Man mente, at lyset bevægede sig i det tomme rum som en elektromagnetisk bølge. Derfor kunne man heller ikke tænke sig, at lysets hastighed kunne ændre sig i det tomme rum. Det var grundlaget for Einsteins antagelse, at lysets hastighed er altid c, som han kaldte den, i forhold til en hvilken som helst iagttager. Denne antagelse, som er ubegrundet, er grundlaget for Einsteins berømte relativitetsteori. I karteorien antager man, at fotonerne i lyset består af to strømme, en positiv og en negativ strøm, der bevæger sig parallelt. Hastigheden af en foton er afhængig af det felt af neutrinoer, som fotonen bevæger sig igennem. Fotonens hastighed er altid c relativt til det felt af neutrinoer, som den bevæger sig i. Dermed er fotonens hastighed ikke altid den samme i forhold til en iagttager. På Einsteins tid blev der udført forskellige målinger af lyshastigheden i forskellige retninger og på forskellige tider af året. Alle med samme resultat, c. Alle målinger foregik nær jordoverfladen, men jordoverfladen bevæger sig, og dermed også observatøren. Det førte til Einsteins antagelse, at lyshastigheden altid er c, uanset observatørens bevægelse. Her vises to fotoner med modsat retning, men med samme hastighed, c. Ifølge karteorien består en foton af en positiv skrue og en negativ skrue, der bevæger sig sammen i aksens retning. Karfeltet nær jordens overflade indeholder neutrinoer, der kommer fra jorden, og dette karfelt følger med jordoverfladen. Derfor er resultatet c for alle målinger nær jordoverfladen. Ude i verdensrummet er situationen dog en ganske anden. Her ses en galakse med hastighed v væk fra os. Karfeltet nær ved galaksen har også hastighed v. En stjerne i galaksen sender en foton mod os. Fotonen ved galaksen har hastighed c relativt til galaksen, og ifølge Einstein er fotonens hastighed også c relativt til observatøren. Men ifølge karteorien er fotonens hastighed c minus v relativt til observatøren.
I rummet mellem galakserne bevæger de kosmiske neutrinoer sig lige meget i alle retninger. Her har fotonen derfor hastighed c relativt til observatøren. Ifølge Einstein er fotonens hastighed konstant c, men ifølge Carr-teorien vokser lysstrålens hastighed fra c minus v til c på vejen fra stjernen til observatøren. Bølgelængden af lyset vokser i takt med hastigheden. I Carr-teorien bruges forholdet mellem bølgelængderne direkte til at bestemme galaksens hastighed. Ifølge Einstein bruges bølgelængderne også, men en anden formel giver en større hastighed v for galaksen. Einsteins relativitetsteori har medført en beregning af galaksernes hastighed, som er for stor. Og derfor finder man, at galaksernes bevægelse er en accelereret bevægelse, som så skal forklares ved hjælp af den såkaldte mørke energi. De fænomener, der kan forklares med Einsteins relativitetsteori, kan også forklares med Carr-teorien. Carr-teorien er en teori om alting. Den kan formentlig forklare alle fysiske fænomener. Ja, teorien er enkel og sammenhængende og kan let forstås. Og den vil give mennesker en bedre forståelse af vort fysiske univers. Jeg har arbejdet alene på teorien nogle år, men jeg håber, at andre fysikere vil fortsætte arbejdet og forbedre argumenterne og beregningerne. Ligeledes håber jeg, at mennesker, der ser filmen her, får en ny oplevelse af universet.